Jeg vil gerne sige tak for kampen og tillykke med sejren til pigerne fra Højslev Skole. Der er to søskende par i dag, det er usædvanligt. Hvordan ser I på mulighederne for den næste opgave? Jeg ved, det er Morosenet Skole. Er der nogen, der tør at udtale sig? Jo, men jeg tror det nok, vi skal vinde, hvis bare vi skal ud af Sofie, hun har været skadet i dag, men hun siger helt bestemt, at hun er klar til den næste kamp. Ja, så må du lave nogle mål. Du skylder nogen nu, og ikke går med i dag. Har du tænkt dig at gøre det? Ja. Ja, det er godt. Jamen, jeg siger held og lykke fremover. Tak. Tak, Pia.